Det er efterår, og det fedeste ved efterår, det er farverne. Lige nu, der blusser det simpelthen med gule og røde og orange farver, og det ser ud som om, der er ild i træerne. Det er fordi, de er ved at trække alle næringsstoffer ned i rødderne, så de er klar til at skyde næste forår. Jeg elsker den her tid, fordi det er simpelthen høj himmel og masser af farver. Og hvis du vil opleve det, så er det lige nu, for lige om lidt kommer der frost, og så taber de alle bladene. God tur ud i skoven.